Cobot Lift er en opfindelse, jeg har lavet, som kombinerer en universal robot med en vakuumløfter. Og på den måde kan vi faktisk få robotten til at løfte 3 gange så meget, som den normalt kan. Vi snakker jo kollaborative robotter, og det er typisk sådan nogle, der kan løfte op til 10-15 kilo. Fordi vi nu bevæger os i et område, der er meget større, så bliver problematikken også større. Og derfor er det endnu vigtigere for os, at vi har godt styr på, hvad der egentlig sker, hvis man kommer i klemme. Helt konkret skal vi hjælpe Cobot Lift med at mappe sammenhængen mellem hastigheder, payloads og kollisionskræfter, så de kan hjælpe deres systemintegrator med nogle anbefalinger til, hvordan produktet bruges bedst og holder sig inden for grænseværdier i 15.066. Den beskriver nogle grænseværdier for smertetærskler for mennesker, som han har lavet et større studie på. Og det handler om, det er at kunne lave nogle designvalg, så man holder sig under grænseværdierne. Vi har fået klarlagt mere, hvad er det for nogle krav, vi skal leve op til. Deres toolkit gør os i stand til at finde de rigtige standarder inden for de forskellige områder. Og så de folk, vi har arbejdet sammen med fra Teknologisk Institut, især Mads, er jo også super godt ind i emnet, så han har også været med til at kunne hjælpe os de rigtige steder hen fra starten af. Det har været en stor hjælp. Det handler dybest set om at få implementeret flere robotløsninger i industrien, uden at gå på kompromis med menneskers sikkerhed. Ved at få implementeret flere robotteknologier i dansk industri, så sikrer vi industriens konkurrenceevner i et globalt marked.